kæft, I to! Hold kæft, og lyt til dommen! Ja, vent nu lidt, til vi skal se her på regnskabsbogen, hvad der står. Om han kan have kaløse sig fra galgen, om han kan indfri sin gæld, eller om man skal dømmes efter halsløsningsafgiften. Ja. Hvad har vi her? Hvad har vi her? Regeringens regnskabsfører. Hvad står der? 5 køer. 5 køer og en okse. Ja. 6 søer og en hest. Jord og gods penge. Det er aldrig nok til at købe sit liv fri. Ja, de er hermed dømt. Før dem tilbage til deres forlis. Og sidenhen til Jørgen Galjested, hvor de skal hænges med de andre. Nå, jeg vil snart hjem. Hvem er de næste, der skal dømmes? Jamen. Ja. Han sagde noget. Hvad? Han sagde noget om sultne ådselsfugle. Og det minder mig virkelig om, når jeg tager hjem til Brattenskov og kommer forbi Galjenstedet ved Jørgen Bjerge. Ja. Der ser mågerne, der er kravene, der er endda ravnene og mæsker sig i de frygtelige, ilde, stinkende kadaver.